Yes! Hallo, velkommen. Det her det er en meget spændende vlog. Jeg skal nemlig over til Hansen, fordi vi skal til Billund og holde foredrag. Rasmus Brohave ligger også deroppe og sover, så nu går jeg lige op og vækker drengene. Og så skal vi også over til Morten Mønster senere. Yay! Der røg hen. Hvem så det der? Pige. Han skal ikke røge. Hvad laver du her, mand? Jeg ligger lige og hygger. Nå, okay. Men glæder du dig, Hansen? Nej, faktisk ikke. Nå. Har du glædet dig sgu lidt, Hansen? Hvad er det, I skal til? Vi skal til Billund, Rasmus. Ja. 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 Kan du ikke flytte dig? Jo. Har I været sent oppe, eller hvad? Som I kan se, så er Rasmus simpelthen flyttet ind hos Hansen. Hvad giver du i husleje, ikke en skid? Det har jeg ikke lyst til at tage mig. Okay, ja. Ej, du må da glæde dig lidt til at vente, Hansen. Nej, fordi jeg kunne sige, at de senge går, jeg er træt, jeg skider ikke køre i tog. Men du glæder dig til at møde ungerne? Jeg glæder mig til at møde alle, hvad hedder det, serien eller ude og sådan noget. Det bliver ja. Nu er vi bare freestyle. God dag. Vi kom ind i toget, og Hansen sidder og redigerer billeder. Og det skal vi lige have replay på. Nu. Vi redigerer billedet til stearinlys. Anton og jeg, vi filmede video, hvor vi fik varmt stearinlys i hovedet. Og prøv at kigge, altså jeg har fået et mega brændsår. Au. Hvad siger du, Anton? Jeg synes, de skal brænde sig selv i ansigtet. Okay. Det løber el. Det er på en eller anden måde ret smart, at den er op over kameraet. Men det tyder ikke, men det er ret. Lige nu er vi på vej til Vejle. Vejle. Billundcenteret. Ja, det kører jeg lige nu. Du kan bare rulle. Yes. Værsgo. Ja. Cool. Så håber vi får en god køretur. Ja, det regner jeg da med. Ja. Så er vi på vej, du. Tak for en god bustur. Du kører skide godt, mand. Jo, tak for det. Har du god. Filmet hele turen? Okay. Tak for det, mand. Hej, Pia. Hvad så, Pia? Vlog. Velkommen til. Tak for det. Er vi klar til det? Det er vi nemlig. Vi er klar til det. Vi er gået igennem, hvad vi har forestillet os. Så kan I komme med jeres egen input, ja. Hvis I synes, I vil hellere, at vi gør noget andet. Hvor mange børn er der? Altså, der er mange derude lige nu. Ja. Hej, velkommen til. Det der sker, det er mig, til vi er kommet, og vi har fået vores egen backstage. Prøv at kigge, så er der bare sodavand, chips, klaver, vi kan spille lidt senere, altså fyre et nummer. Så kan vi hygge, vi har det virkelig som kongerne. Og så skal vi bare op på scenen senere og fyre den af og skrive autografskrivning og hygge. Anton er lidt træt, men altså. Det må man sige. Ja, men jeg er ready. Hej, kommer Stig Rossen også, eller han har været? Okay, vi elsker bare Stig Rossen. Er det rigtigt? Ja, ja, det gør vi. Ja. Ej, så stik tal nu, Stig Hansen. Mm. Jeg er bare fucking sur. Der er et klaver. Kan jeg stadig? Ikke lige nu, hva'? Bare hurtigt, det er 30 sekunder. Jeg har ikke lyst. Skal du virkelig også være på nu, inden vi skal? Please, spil. Du har 20 sekunder for nu, jeg tager. Nej, den er ikke. Morgen, jeg filmer lige nu, morgen ringer. Du skal ikke filme, når morgen ringer. Så er der bare Pia, Anton. Nej, med Morten. Altså snakker lige med Morten. Hej. Pigerne er glade. Ja. Yeah. Altså, hvad fanden laver du, mand? Okay, der har vi en hemmelighed om Anton. Anton, han er åbenbart gået til cello. Fuck, hvor lyder det godt. Hvad er det for en tone, det der, Anton? Det er E. Okay. E. Ej, hvor er det lækkert, mand. Man skal huske, altid inden man går på sådan en scene, så skal man lige skide og tisse af. Anton, han er inde og skide, og jeg skal lige tisse. Så lige ved at skænde op. Så skal vi derud af. Er der vagter, eller hvad? Hej, farvel. Farvel. Så har vi vores egen vagt på. Yes. Det har vi sgu aldrig prøvet før, så er der vagt på. Det er noget nyt. Og ham skal vi passe på, fordi han smadrer jer, hvis... Eller... Yes. Hvad tøser, så er der vagter, du? Ja, ja, ja. Okay. Ja, han holder væk. Han tager dem nu. Hej, venner! Flækko. Han op på scenen og stå eller det i hånden. Ja, drikke. Det er brusen. Ja. Ja! Hvad sker der? Kæft, hvor er det godt. Har I glædet jer til at møde os, eller... Eller er vi bare mega nederen? Ja.
Men vi skal bare, altså pigerne her har tænkt, at de skal stille os en masse spørgsmål. Og så skal vi bare hygge for alle sommer, eller hvad, mand? Prøv at høre, vi elsker jer alle sammen, venner. Vi hygger på vores venner, vi hygger sammen. Og vi laver damer, mand! Ja! Yeah! Hvor gammel er I? Jeg er 18 år. Jeg er den første af hvor gammel tror jeg, jeg er? Sagde 13? Der var en, der sagde 17 der. Hvem? Det var dig! Hedder du Albert dernede? Ej, hvor er det lækkert. Der er en, der har læst på lektien. FIFA i guderdrenge. Det var tak for det. Ja, nej, vi plejer, der er mange flere. Hvor mange gange om ugen er I sammen, eller vi? Ikke så meget for tiden, for jeg har en travl med Er der nogen af jer, der har været på sommerferie, eller hvad? Ja, det tror jeg lige nok, vi har, mand. Vi hygger, og det er det vigtigste, man skal hygge. Men hvad er det, vi har fået her? En kanin, eller hvad? Ja, det er for mig. Hvem er det, du siger det for? Mig. Er det for ham her? Ja. Så gider vi ikke have den. Okay, vi vil gerne have den. Den er købt med kærlighed. Og faktisk så kan vi se, at der står lige imellem, så står der en af de sødeste mennesker. Og det er en far, der står med sin datter. Det er så sødt, at du har taget din datter med. Ja! Hvad er det, der er der? Det er et vent til dit sår. Har I nogen kærester? Lige pt. Har mig og Anton faktisk ikke nogen kærester. Anton, han giver hende et fitness. Og vi er nemme at komme hjem med vlog, og selvfølgelig må du det. Hvad er vores livret? Livret? Sushi. Burger! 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 Hvad er det, du hedder? Agnes! Agnes, giv lige Agnes en hånd! Så har vi Agnes op på scenen. Agnes, er der noget, du vil sige? Ja! Stem på Novo Plato til guldtuben! Ja! Stem på Novo Plato! Anton og jeg har lige blevet spurgt om, hvem vores bedste ven er fra YouTube. Og min bedste ven er... Mr. Craner! Nej, desværre, vi kan ikke nå det. Hej igen. Kom med alt det der på YouTube. Du er på YouTube nu. Så er der bare kø derovre. Vi har lige været på, og det var mega lækkert, var piger? Nu skal vi bare ud og skrive autografer og hygge. Yes. Okay, så er der bare lang kø. Hej piger. Vi har gavetest. Har I gavetest? I har gavetest. Hvor er det, hvor sådan fik på den? Det er romkugler. Ja, det er romkugler. Åh, det er romkugler. Så skal der skrives på sko nu. Jeg skal lige trække lidt tilbage, hvis jeg... Så har du Alberts på sko. Vil du gerne skrive på mit sko? Det er Alberts squat. Nu skal vi lige tage squat-billeder med pigerne her. Double A. Det er til Esther for os. Okay, jeg sidder i gang med at skrive autograf på et bind. Er det dig? Ja. Og hvad skriver du på, Aten? Jeg skriver på en trøje. Vores vagt. Vores bedste venner. Vores vagt her, han er åbenbart meget kendt. Ja, altså. Han er vores bedste ven. Han hedder Per. Han har været vagt for Justin Bieber og alt muligt. Så cool, ja. Står der? I love Billund. I love Billund. Drengene, de overtager lige vloggen her. Hej. Ja, det gør vi. De hvad er det, vi skal på kinden. Ja. Ja. Pia! Lige nu, der står vi og venter, fordi vi skal nemlig ikke tage bussen. Vi skal køre med. Pia. Pia. Ja. Det er ham, der var vagt for os. Vi har vores egen bodyguard-vagt. Han giver os et lift til Morten Mønster. Er det Pia, eller hvad? Så er det Pia. Vi er klar til at køre med dig, Pia. Vøjens, men... Tror du også, de synes, du er lækker, Pia? Ja. Vi kører med vagterne hjem, og det er Allan. Eller hvad? Ja, det er korrekt. Allan og Per. I har altså været gode vagter, drenge. Tak for det. Og drengene, de snakker bare løs og hygger. Var det fedt at være vagt? Ja, det er det. Var det godt at være vagt for os? Ja, det er det. Det var fantastisk. I opførte det rigtig bra. Ja, og I har super publikum. Vi er glade for det. Få en krammer. Hov. Det var hyggeligt, vi måtte køre med. Du får også krammer her. Vi tak for det. Vi ses, så held og lykke med dig. Du skal lige snakke med vores vagter først. Ja. Må jeg få et selfie med dem? Ja, det må jeg. Vi hedder Allan og Per. Per, gå lige over og tage et billede med dem. Det er Novo Plegos vagter. Hej. Hej, girls. Hej. Så er det så er det søde piger. Alvor. Hvad så, gutter?